Der er for nylig blevet lavet nogle ændringer i forbindelse med OneDrive og grupper, som gør, at I vil opleve, at I lige pludselig kan mangle grupper, som I ellers har haft her, når I er under OneDrive online. Jeg vil for eksempel gerne have en gruppe her, der hedder IT Support, og den er væk. Men det kan vi gøre noget ved, sådan som det er nu. Og sådan set har været hele tiden med grupper, så er indgangsvinklen, det er mail, når vi skal ind til grupperne. Det kan være lidt en omvej, men det er der så også råd for. Nu sidder jeg på en mobilforbindelse, så det går ikke helt vildt hurtigt. Men nu er jeg i min mail, og jeg har alle mine grupper herovre. Jeg kan finde min gruppe IT Support. Vi åbner. Jeg kan trykke på filer. Files. Der er så ikke lige nogen filer her, men det er underordnet. Jeg går over på Browse Library. For at komme ind på selve filsitet. Det har vi her. Det er view, som vi kender med dokumenter og notesbog og så videre. Og her har jeg også Shared with Us, som mange af jer bruger. Det jeg kunne gøre, det var bare at tage og gemme en genvej til den her. Nu sidder jeg i Chrome her, så kan jeg bare hive en genvej ned på min liste her, eller jeg kan trykke på stjernen. Det er tilsvarende i andre browsere. Den måde så kunne jeg have en genvej direkte til det her bibliotek, eller direkte til Shared with Us. Men det jeg vil vise her, det er egentlig, at heroppe der har jeg en, der står not following, følger ikke på dansk. Det betyder, at jeg ikke følger den her gruppe. Hvis jeg trykker på stjernen her, så vil jeg om et lille bitte øjeblik følge den her gruppe. Sådan der. Og hvis jeg nu går tilbage med min OneDrive. Ja, med OneDrive, og jeg kan se, nu kommer min gruppe IT Support herover. Klikker jeg på den, så får jeg selve gruppens filliste. Men læg mærke til, at jeg er stadigvæk i min egen OneDrive. Så det jeg har herover, det er Shared with Me, eller delt med mig, og ikke delt med os. Det kan jeg komme til direkte fra OneDrive, ved at gå herop, og står Go to Sites. Jeg kan ikke huske, hvad der står på den danske. Og så er jeg over i gruppens view, og har dermed også Shared with Us. Så som sagt, 2 hurtige måder for at komme til gruppens filer og have mulighed for at vælge Shared with Us. Enten at lave en genvej direkte til den her, eller at gå fra OneDrive. Hvis jeg følger gruppen, og så gå til gruppens side, site, heroppe i højre hjørne, for at komme til det samme view.